eller lys. Velkommen til. I denne udgave fortsætter vi præsentationerne af børnereporterne, kigger på en app, kigger på 2 af videoerne fra Lær at være YouTuber, og så har vi tema om 3D-print. Så kig med og bliv meget klogere. Hej og velkommen til DigiPippi TV. Lige nu der står jeg ude i mit køkken, fordi jeg skal vise jer en af mine nye legekammerater. Med 3D-printeren. Woohoo! Den her lille fantastiske dims, der hedder en Megabot Replicator Mini. Det er en af de mindste fra Megabot. Uanset hvor mange gange jeg ser på 3D-print, så bliver jeg dybt fascineret. Tænk at den der lille... Ja, det er vel egentlig et strygejern med en plastiksnor. Kan blive til dimser og dutter og alt. Huse, brød, pizza, kager, smykker. Faktisk er det sådan, at alt, hvad du kan lave flydende, og så efterfølgende få til at størkne igen, det kan du lave til 3D-print. Og en dreng forleden, der sagde til mig, kan du lave en hundelort? Ja, det kan du faktisk godt. Det er lidt klamt, men det kan du faktisk godt.